Vi har metallet aluminium. Det er grundstof nummer 13 i det periodiske system, og det er i tredje periode. Det har elektronstrukturen neon 3s2 3p1, har molarmassen på 27 gram per mol og en massefylde på 2,7 gram per kubikcentimeter ved 20 grader. Det betyder, at det er et let metal. Det har et smeltepunkt på 660 grader og et kogepunkt på 2330 grader. Det danner ionen Al3+, og det er et metal, der ligesom opfylder alle kravene for et metal. Det er metalglans, det er god til at lade varme og strøm, og det har alle de andre ting. Ja, det er et nyt metal. Aluminium findes i jordskorpen, hvor jordskorpen består af 8,10% aluminium, men det findes ikke sådan frit i naturen, men optræder i mineralgrupper, såsom kaolin og bauxit. Og det sidder i et krystalgitter, som er kubisk fladcentreret, det vil sige, det sidder som siderne på en terning. Aluminium anvendes til rigtig mange ting, især sådan bygning og konstruktion og emballage, som ser billedet, og sådan transport. Da det ligesom har rigtig gode korrosionsegenskaber, som gør det attraktivt at anvende. Produktionen af aluminium, det foregår sådan primært i Latinamerika, Vest- og Centralafrika og Australien, hvor man udvinder for eksempel bauxit, som består af 50-60% aluminiumoxid. Og ud af de 50-60%, ud af det man får af aluminiumoxid, så får man cirka 20-30% ren aluminium. Det består af 2 steps. Først så skal man bruge noget aluminiumoxid i noget vand, og det skal du så sammen med noget vand, som du opløser i natriumhydroxid. Og så bagefter så opløser man så får du et fast stof, aluminiumoxid i fast stof, sådan alene, og det opløser du så i noget kryolit, og laver en elektrolyse af det, så man får aluminium sådan som alene, sådan ved den ene ved katoden. Ja, men det er meget dyrt at fremstille aluminium, fordi at jeg tror det er cirka dobbelt så meget 10 gange så meget energi man skal bruge på at fremstille 1 kilo aluminium, som man skal bruge på at fremstille 1 kilo stål. Og derfor er det vigtigt med genbrug, fordi man så kun bruger sådan 5-10% af den energi, man ellers vil bruge. Aluminium har en høj korrosionsbestandighed, hvilket beskriver evnen til at modstå sådan videre påvirkning. Aluminium er i sig selv et ret blødt og reagerer nemt med andre stoffer. Men først og fremmest så reagerer aluminium med ilt, og derved så overtrækkes overfladen med sådan et oxidlag, som gør aluminium sådan mere stærkt og som også tæt. Og det her oxidlag beskytter sig mod videre angreb fra andre stoffer. Og oxidlaget det bidrager til at styrke aluminium, og hvis sådan den her hinde af oxidlag beskadeliggøres, så reparerer den sig selv på ny, hvis der er ilt til stede. Aluminiums højstyrkelegeringer kan sammenlignes med konstruktionsstål, hvad der angår styrke. Så når man sådan, legeringerne med aluminium kan blive rigtig stærke i forhold til vægten. Altså når man aluminium det legeres med andre sådan metaller, for eksempel for at fremme bestemte egenskaber, som for eksempel hvis der du giver aluminium en kobberlegering, så hæver du korrosionsbestandigheden, så den har sværere ved at korrodere. Og så kan du også bruge en zinklegering, så du sænker smeltepunktet, så det smelter ved en lavere temperatur. Og så for eksempel ved en jern- eller nikkellegering, så øger du varmebestandigheden.
Så det er sådan for at få forskellige egenskaber til at være bedre ved dit metal, så bruger man legeringer. Så har vi vores julerelaterede input med aluminium, hvor vi har valgt at lave sådan julekort eller til og fra kort af aluminiumsplader. Fordelen ved det er, at du kan skrive på det med blyant, og så kan man året efter viske det ud, og så ligesom genbruge det, frem for at skåre træer og bruge en masse papir. Og det kan man lige så godt vælge at udnytte, når man først har udvundet aluminium. Når det kræver så meget energi at udvinde, så kan man lige så godt få det genbrugt. Det er også derfor, at man genbruger dåser.